velkommen til en video med Cool Brothers. I dag skal vi åbne en Delta Airlines. Sidst var det British Airways, men den har jeg ønsket mig i gave. Men lad os så komme i gang. Lad os bare komme ind i Delta Airlines. Og jeg sagde forkert. Åbne Delta Airlines. Spændende. Meget spændende. I den, så skal vi lige hvordan de snor over. Sådan ser Delta Airlines ud. Men vi ses til næste video. Husk at like, subscribe og abonnere til vores kanal, inden alle flybilletterne kommer væk. Vi ses til næste video.